يا اكس سامفوس بفيست من بفيستا من مت سامفون لو حركة رتريكس Gå historie selv, jeg ikke? Når de skriver artikler med salt og peber, overvejer på dem at lave Netflix en grill. Specielt når jeg med store øjne ser den opfinde skandaler og sender det ud til en befolkning, der ikke selv kan se det, som de mennesker, der stadig render rundt med sokker af sandaler. De taler til mig, som om de kender til min baggrund, fordi de har set et dokumentarprogram på DR. Var min generations fortvivlelse live, var de fedt af BR. Se, du tror sikkert, at jeg taler om at være indvandrer. Hvordan min familie og jeg kæmpede os ind i landet gennem en kornmark. Men jeg taler sgu bare om at være ung i landet Danmark. Jeg er ikke samfundsbevidst, men jeg er bevidst om, at mit samfund laver harkat og driks. Men hver gang jeg sidder til møder med akademikere med et højt intellekt, går de per automatik ud fra mit seneste værk et integrationsprojekt. Men jeg føler mig speciel, for jeg har lige mødt en dansker, der sagde, at jeg ikke er som alle de andre. Indtil jeg fortalte mig, at han aldrig har mødt nogen andre. Vi har brug for flere som dig, der deltager i debatten. Men I har ikke brug for flere af mig. I har brug for flere som dig, der lytter til sådan en som mig, når jeg deltager i debatten. Og når jeg sidder med mine mørke venner, og deres arbejdstelefon den ringer, giver de dansk navn, mens deres stemme den springer. To oktaver op, for jeg ikke at miste kunder, og samtalen bare klinger. Ja, hallo, det er Peter. Jeg er ikke samfundsbevidst, men jeg er bevidst om, at mit samfund laver harkær og driks. Journalister ringer, når deres tema uge er islam og syge fanatikere. Og prøver selv at spalte i samme uge ved at sige et lede efter historien om de gode pakkere. Men hvornår har jeg nogensinde sagt, at jeg er religiøs eller teolog? Altså, hvis du har et psykisk problem, håber jeg ikke, du ringer til en mekaniker, men til en psykolog. At udgive de gode historier ved siden af en artikel om terrorisme, er ikke at highlight de gode historier, det er idiotisme. Og solskins historier er kun solskins historie, fordi solstrålen i historien er stemplet som taber. Hvorfor skulle det ellers være en solskins historie? Så kom, lad os klappe i vores hænder, når udlandske piger, der er født i Danmark, får studenterhuen på. Imponerende, de kan tænke selv. Se dig, hvor de kan opnå. Jeg er ikke samfundsbevidst, men jeg er bevidst om, at mit samfund laver harkær og driks. Og når journalister endelig har mig i røret, ved jeg lige før, de smækker på, tænker, ham der, han er sgu fornuftig at høre på. Derfor vælger jeg at bringe et interview med en fra bloggen, der aldrig har læst en bog. Jeg er ikke debattør, og jeg deltager aldrig i debatter. For at argumentere med en idiot gør bare, at vi bliver to. Det er ikke det værd. Så hver gang jeg hører racistiske udtalelser, står jeg bare smilende med mit danske pas sådan her.